Den populære automatiske parkeringsskive Park & Go er nu kommet i en ny trendudgave. Nyt design og med vinkling på bagsidedisplayet, så man let kan aflæse klokken, og så man også nemt kan indstille den manuelt. Park & Go Trend er standardudstyret med kraftige batterier, der skulle holde til cirka et par år, og den advarer akustisk, når det er tid til at skifte batterierne. Når du fra starten har indstillet klokkeslæt og dato, holder Park & Go selv styr på sommer- og vintertid. En smart detalje er den gratis app, som man kan downloade til Park & Go på sin smartphone. Den kan fortælle dig, hvor der er parkeringspladser inden for en radius af ca. 5 km, og via Google Maps giver den dig kørevejledning til den ønskede parkeringsplads. Når du så har parkeret din bil, indtaster du i appen, hvor lang tid du må holde på pladsen. Herefter giver din mobil dig besked på, hvornår det er tid til at vende tilbage til din bil, for at undgå en irriterende parkeringsbøde. Den har desuden også styr på, hvor lang tid det tager for dig at gå tilbage til din bil, og er du ikke stedkendt, viser den dig også vej til bilen. Park & Go er naturligvis godkendt af Trafikstyrelsen. Park & Go Trend leveres med praktisk og flot display med plads til 6 styk Park & Go.